to Zigzag. Hej og velkommen tilbage til Zigzag. I vores første del, der startede vi på vores debat om selvmord, og den vil vi fortsætte nu, så der er sikkert kommet nye seere til. Velkommen til jer. Hver eneste uge tager to unge danskere deres eget liv, og endnu flere forsøger, hvor det ikke lykkes. Michelle, hun var en af dem, og i første afdeling, der sagde hun blandt andet. Altså, jeg var utrolig ked af det, og jeg havde jo forsøgt at kunne gå selvmord en gang før, og jeg synes, at hey, nu kunne jeg ikke engang finde ud af at dø, og jeg var bare så dum, og jeg var bare så latterlig, og at nu måtte jeg prøve igen, fordi det her, det kunne jeg simpelthen ikke klare. Jeg kunne ikke klare at gå i skole og sidde og lade som om, at jeg havde det skide godt. Og jeg kunne ikke klare at være derhjemme, fordi at det hele det kørte i kage, synes jeg. Hvorfor forsøger så mange unge at begå selvmord? Og kan de egentlig tillade sig det? Er det ikke bare egoistisk? Hvad kan vi gøre for at hjælpe? Og rager det egentlig også? Det er nogle af de ting, vi vil snakke om her i anden halvdel. Henrik, du har jo også forsøgt at begå selvmord. Hvordan gjorde du det? Det er korrekt. Det gjorde med en gammeldags barberkniv, som min morfar havde, da han var barber, som jeg stjal hos mine forældre. Og satte mig ud i baghaven og begyndte at skære håndledet over på mig selv. Og grunden til det, det var en masse ting. Det var blandt andet familieproblemer, mangel på respekt, hvor janteloven blev det bedste velgående her i Danmark, og kærlighedsproblemer, og der var bare en enkelt ting, der fik bjerget til at flyde over, og så bestemte jeg mig for, nu vil jeg ikke leve mere, og så gik jeg ud i baghaven og skar mig selv halvt for derved næsten. Hvad tænker man i sådan en situation? Jeg kan kun svare for mig selv, og jeg tænkte, at nu får jeg endelig fred for det her i gåsøjne lorteland, som vi lever i. Fordi der bliver ikke vist noget respekt for de mennesker, eller for os mennesker, som vi er. Og det er hovedsageligt en af grunden til, at der formodentlig er så mange, der begår selvmord. Hvordan reagerede dine venner dengang, at du fortalte dem om, at du faktisk havde forsøgt at begå selvmord? Ja, altså, da jeg fortalte min klasse det, anden er på Jørgen Gymnasium og HF-kursus, der reagerede de utrolig positivt. De var meget interesserede at komme med særdeles gode spørgsmål, og det skal de selvfølgelig have tak for det er det mest positive, jeg har oplevet. Mine forældre har også vist sig at kunne klare situationen, og har hjulpet mig meget igennem det, og vi har et utroligt godt familieliv nu, som blandt andet var en af grunden til, at jeg ikke gad at leve mere, at vi har et dårligt familieliv, men det er blevet rettet helt op på nu. Og så en af mine bedste venner, som jeg også laver musik sammen med, han var også utrolig behjælpelig, og jeg skulle bare komme til ham, hvis der var noget. Mathias, han har oplevet, at hans bedste ven har forsøgt selvmord. Prøv at høre her, hvad han siger om det. Jamen, jeg blev ikke skuffet, men jeg blev chokeret over, at jeg skal sige, at det kan ske for en af mine kammerater, ikke? At det undrer mig virkelig helt vildt meget, fordi altså det troede jeg ikke, det kunne ske. Vel, det er så langt væk fra mig, og derfor troede jeg egentlig heller ikke, at nogen i min omgangskreds, de ville komme så langt ud. Altså, det var nok det, der slog mig mest. Så det troede jeg bare ikke. Det er sgu ikke. Det er ikke nogen, jeg kender, der finder på den slags. Vel. Og så er det sgu alligevel. Jeg blev glad for, at han fortalte det til mig, ikke? Så vi kunne snakke om det. Ikke? Men jeg kom nok lidt på afstand af ham, fordi at jeg troede, at han på samme måde som mig, synes, at der var så mange værdier i livet. Ikke ham, som er så intelligent og som ved så meget, ikke? At han kommer så langt ud, det overraskede mig virkelig. Men altså, det er ligesom på det tidspunkt, der tager man afstand, eller der bliver man måske lidt skuffet over ham, ikke? Men som man snakker videre, ikke? Og får forståelse for hinanden, så begynder man måske at acceptere det mere og mere. Line Marie, du har også haft nogle oplevelser med en veninde, der...